Så, nu er vi tilbage. Og som I kan se, så er der ikke så meget lys på nu. Men det er fordi, at vi har skiftet telefonen til Williams telefon. Der kan ikke komme lys på. Har der sig. På mål! Så skal vi skifte. Og har jeg lige set Williams badass stol. En rigtig gamerstol. Det koster ikke særlig mange penge. Money, money, money. Jeg fik den faktisk ret billigt. Coke. Nej! I'm in love with the go-go. Så bytter vi. Skal I se legenden spille? Altså, ham den gode af os. Ham der egentlig ikke tager sig sammen på videoerne med. Men så blev det vist offentliggjort. Det var ikke godt. Det var den forkerte vej. Hvad er det der? Øj, så er det ikke. Han er jo ligesom Nicolas. Han takler som en ko. Til gengæld ved han. Ha! Jeg er... Det kan være, at jeg er så dårlig til FIFA, fordi jeg snakker i videoerne, mens jeg spiller. Så koncentrerer jeg mig ikke lige så meget som William. Fordi han er bare stille, når han spiller. Det var da et lige lovligt langt træk. Hed ham der spiller lige æd min yver. Han hedder Ben Yder. Nå, hun hed æd min yver. Yes. Nej, jo, nej. Det er en af vores spillere, der hedder... Er det en af vores spillere, der hedder æd min yver? Nej, ja, det er det. Sejt. Ham, der hedder Telles. Du tælles som 2. Aha. Alle sammen. Vi skal jo have... Lad os se os. Vi skal jo have en... Ja. Vi skal jo have en dagens subscribers. Ja. Hvem skal de folk, der står ude? Subscribe til Robin Samse. Fordi de er sjove. Ude på eventyr i det blå. Julemand. Ude på eventyr i YOLO. Fuck ham her, han er sinds til at drible. Kom så går den ind. Så, nej, den gør ej. Antiklimaktisk. Har vi sagt, at de skal subscribe Armin? Det har vi ikke. Vær iskoldt op, subscribe til Armin. Han bliver dejligt glad. Kom så. Sådan et. Ind med lort. Nej, ikke ind med det. Jo, ind med lort ud. Fuck dig, Bravo. Har en Claudio Bravo? Mm. Han har da et okay forsvar, så. Ind for en Bartra. Og så smider han sgu fandme også lige en Claudio i. Claudio Bravo. Nej. Ja, det er bare kombien af forsvar. Så er det mig. Jeg fik ikke lov i så lang tid. Du fik lov til lige så lang tid som mig. Oh my god, nej, det var. Det gør fucking ondt i armen. Der har vi ham. Griezmann. Antonio Griezmann. Antonio. Er det det, han hedder? Ja. Oh my god. Det er sødt navn. Den er modstander. Og det skal lige siges, at del 1, den bliver en del kortere end 2. Men det er fordi, jeg har sådan en lortetelefon, hvor jeg ikke kan optage så lang tid. Hvorfor sagde du ikke i sidste del? Det ved jeg ikke, fordi jeg ikke kan. Nej, jeg kan ikke se det. Men til gengæld, fordelen ved del... Nej, jeg skal Oscar. Oscar. Han bliver lidt skadet. Det ved Fuck, jeg han ikke. er musehoved, mand. Oh my god. Ha! Subscribe til Morten Mønster, fordi han har en nuttet lille søster. Som der hele tiden ryster på hovedet. Hun er bare glad. Hun siger også, at... Nej, lige det. Nej! Scorede. Nej, det Fuck gjorde dig, Jago.
Jeko, han er en legende, ikke en bøsse. Og det skal lige nævnes, at fordi vi hele tiden siger bøsse, så betyder det ikke, at vi har noget imod dem. Det er helt normalt. Jeg har ikke sagt det endnu. Jo, du har. Sig B-Ø-S-S-E. B-Ø-S-S-E. Så ja, vi har ikke noget imod dem. Party, party. Nej. Disco, party. When I say disco, you say party. Disco. After party. Du skal ikke sige after party. Drikke. Party. PT party. Skal I se ham her, Lopez? Lope, nej. Det kunne han ikke. Han er ikke færdig. Kom nu. Nej, det kunne han ikke. Så er det vi videre til Mascherano. Det var den dog godt nok ringe til. Ej, jeg glæder mig til at se den her video. Fuck. Vær dog lidt aggressiv. Jeg går spille. Nej, se lige hvem der er bedst. Oh my god. Skift. Ej, lad være. Det kan man også. Den går ind. Nej, den gør ikke. Jeg troede, Jeko var god til det her lort. Jeg troede, jeg var god til det her lort. Jeg var god til at være haha. Kom nu! Yes! Yes, laver du koen? Var det koen? Ja. Okay. Nu bliver det helt dramatisk, fordi nu har vi scoret. Det er jo nu, jeg kommer ind i billedet. Og det skal lige siges, det er Ultimate Team. Vi ved det sikkert godt, men fuck det. Det er mine yder. Oh my god, han er sinds. Min yder. Hvad laver du? Hvorfor spiller du bolden? Subscribe til Jumbo. Nej, ham har vi nævnt. Nej, vi har ikke. Og Wun. Og Wun og Arcade Go. Og Arcade Go DK. Og hvis I godt kan lide Agario. Ja, altså, det kan de fleste jo. Det er jo bare et virkelig sindssygt. Hvorfor fuck spiller du aldrig bolden? Fordi jeg ikke kan, og fordi jeg skulle til at lave en stikning. Se, nu får han også gul kort, så det passer også meget godt. Ej, det er Oscar. Og han står bare sådan. Oh my god. Det er Oscar. Jeko er bedst. Men han er ikke. Ben Yver! Vi prøver at skyde med Edmin Yver. Eller gør vi? Ja, vi gør. Nej, prøv at lægge den ind over. Men det var de så langt væk fra målet. Men okay. Pokkers os. Det var der kun rigtig lort til. Det var ham, der scorede. Hvad for noget har han scoret? Ja, han har scoret et mål, det er vi også. Problem. Nej, men det var ham der player der scorede. Ja, player rimer på Ea. Ea, det er en irriterende lille lady fra vores klasse. Jeg passer en hund, der hedder Lady. Ja, han er rigtig dyre menneske. Subscribe til os, hvis I elsker dyr. Og hunde. Og hvis I ikke elsker dyr, så undskyld, men så er I altså nogle noobs. Dyr. Ja, sådan får man også subscriber, så hvor jeg kalder folk noobs. Jeg sagde undskyld, men altså, folk skal elske dyr, de er jo mega søde. Så du hader William eller hvad? Så du synes William V er en noob? Jeg sagde bare, man skulle elske dyr. Jeg sagde ikke kun hunde, altså. Det var dig, der sagde kun hunde. Nej, jeg sagde også elske hunde. Ja. Hunde er bare dejlige. Jeg har en hund, så. Ja, lige nu har jeg 2. Hvorfor er han så aggressiv? Det er nok på grund af, at du hele tiden løber alene. Nej, jeg gør ej. Gør du ikke? Du spiller sgu da aldrig bolden. Men det er fordi, jeg aldrig får tid til det, ikke? Bare læg den op i det der venstre hjørne.
Den går Det ikke der, ind. det var sgu verdens dårligste skud. Nej, det var faktisk ret tæt på. Ja. Hvis man selv får den rette vinkel. Nej, hvis man selv får den rigtige vinkel, så kan man godt se det. Nu skal du bare spille bold. Jeg havde ikke chancen for det. Hvis jeg havde spillet den, havde han fået den. Du har en masse chance. Se, han spiller godt. Og selvom det hele tiden, hvad laver du? Trykker fortsæt spil. Jamen, var det ham, der pausede? Det var ham, der pausede. Oh my freaking god. Så jeg hedder Vild. Hedder det William med at se? Mhm. Passer også perfekt Men- til mit hold hedder Jonas. Nej, den hedder Willy at se. Ja, det er Grismand. Grisen. Men jeg kan stadig skifte navn, tror jeg. Se, nu spiller jeg bolden. Det er ikke en overraskelse, hva'? Og nu skal jeg løbe, nu skal jeg løbe, nu skal jeg løbe, nu skal jeg løbe. Se! Se, det gør faktisk godt ikke at spille bolden. Du fik den. Og de fleste gange, så hjælper det at spille bolden. Ah. Se, der skulle du have spillet bolden. Jeg havde ikke chancen Du for havde det. masser af chance. Det havde været noget tis, hvis jeg havde spillet bolden. Fordi, se hvad der sker, når jeg spiller bolden. Jeg kan ikke finde ud af det. Du er bare dårlig til det, mand. Fuck dig. Så du skal bare løbe med Lupus hele vejen. Ja, og så laver jeg finesse, og så brænder jeg. Det er min daglige rutine. Det er derfor, du aldrig skruer. Det er min daglige rutine. Så du gider faktisk ikke skrue. Jo! Så er det ikke. Vil du skrue det 89. minut, så jeg ikke kommer til at spille? Nej, jeg prøver at score hele tiden. Men hvorfor siger du så, at jeg brænder som din rutine? Prøv at lave en anden rutine. Okay. Jeg lægger en stikning. Og den bliver taget. Så Ja, og se en god rutine. Og så løber jeg. Og så prøver jeg at score. Og så scorer jeg ikke. Og så lægger jeg den ind over. Og så scorer... det tæller. Ja. Nej. Jeg vidste faktisk ikke, der var mål. Og jeg vidste ikke engang, jeg skød til bolden. Ja, Nu så stikker spiller det. jeg den. Og så spiller jeg den der. Og så løber jeg igennem der. Og så... Lort. Og så der og der. Og jeg løber så meget jeg kan. Og så tager jeg en vending og spiller bolden. Hvorfor fuck siger du alt, du siger? Eller Fordi jeg faktisk siger noget, mens jeg spiller. Jeg er ikke bare sådan her. Du taler sgu da mere end mig, mens du ikke spiller. Eller imens du spiller. Som jeg ved jeg gør, når godt. jeg filmer. Partey. Ja, vi gider ikke kun have et point, vel William? Det tror jeg, vi gør. Ellers får vi bare 0. Nej, det gør vi ikke. Se selv. Okay, han står bare. Det var da godt nok dumt, at du gik væk fra ham. Nej, det var du åbenbart ikke. Nej! Yeah! Okay, vi Hold beholder Forster. Vi beholder ham der forskeren der. Og det vil vi gøre lige meget hvad. Ja, lige meget hvad I siger derude. Vi beholder ham. For så I lige den legendede redning. For en legendefejl. Jonas lavede. Jeg laver en masse legendefejl. Det er derfor mine fejl er gode. 1 point. Fuck det. Vi lever med det. Nå, ja, men Jeg har møntbonus. så vil vi da sige... Nej, vi skal lige se, hvor meget vi får. Vi fik kampen spiller. Og 604 kroner. Så vi kun har Nå. fået Så, 404 kroner. William, hvad vil du sige til os? Husk at subscribe og like videoen, hvis I vil se mere. Og kom til. Og Farvel. hej hej.